Mange tak. I 2014, der kom der en YouTube-video ud. Det var den her, som hed Solar Freaking Roadways. Den præsenterer det her koncept, hvor vi skal holde op med at bygge veje af asfalt, og så skal vi til at bygge veje af de her paneler, som indeholder solceller og LED-lys. Og så vil man bare i USA, kunne man dække hele USA's elforbrug, hvis bare man byggede veje af de her solceller, i stedet for at bygge dem af asfalt. Solar Freaking Roadways. Bare sådan en nysgerrighed, hvor mange af jer har set den video, eller hørt om det koncept. Ja, den blev nemlig super populær. 20 millioner mennesker har set den her video. Og hvad mere er, de mennesker, der er bag det her, lavede en Indiegogo crowdfunding-kampagne, som samlede $2.2 millioner ind. Den her idé lyder enormt besnærende. Der er kun et problem, det er bullshit. Jeg mener ikke, at det her det er en urealistisk idé. Jeg mener ikke, at det her det er svært at gennemføre. Det her det er komplet og fuldstændig umuligt. Og de to mennesker, der står bagved, er formodentlig svindlere, som bare er ude efter pengene. Det er simpelthen bullshit. Der er mange grunde til, at den her idé simpelthen ikke kan lade sig gøre. Her er tre af de vigtigste idéer. Blandt andet, at glas er en relativt dårlig overflade at køre på i sin bil. Okay? Og så kan man tænke, det er jo, altså, på et personligt plan, så irriterer det mig, at sådan noget bullshit får lov til at leve derude. Men man kan tænke, det er da relativt uskyldigt, okay? Og de fik så samlet $2.2 millioner ind, som nogle mennesker har givet væk til det her pjat. Og hvad så? I 1993 var der optøjer i Albanien. Kæmpe store demonstrationer og optøjer over hele nationen af mange årsager. Men blandt andet fordi, at 2/3 af landets befolkning havde mistet alle deres sparepenge i pyramidespil. De har simpelthen sat deres penge i nogle investeringer, som var pyramidespil. Og sådan nogle, de kollapser på et tidspunkt, det ved alle. Fordi pyramidespil, det lyder enormt besnærende. Du giver 500 kroner til det her, du putter dit navn på listen, og så får du 16.000 kroner længere nede, når du rekrutterer nogle flere mennesker. Ikke? Der er kun et problem, og det er, at pyramidespil er komplet bullshit, og det burde alle vide. Man skal bare rekruttere 6 mennesker, så skal de være rekrutteret 6 mennesker. Der er kun et problem. Når vi er 13 led nede i den her kæde, så skal vi rekruttere flere mennesker, end der er befolkning på jorden lige nu. Okay? Pyramidespil er komplet bullshit, og det burde vi alle sammen vide. Og alligevel så fik noget bullshit som det her lov til at destabilisere et helt lands økonomi og skabte optøjer i Albanien. Bullshit har altid eksisteret. Men der er mere af det nu, end nogensinde før. Hvorfor? Det er meget, meget enkelt. Internettet. Internettet spreder bullshit hurtigere end nogensinde før. Og på Facebook bliver der spredt bullshit, på hjemmesider bliver der spredt bullshit, og det spreder sig med lynets hast hurtigere end nogensinde før. Og vi er simpelthen nødt til at finde ud af at stoppe det. Og jeg prøver at stoppe det alle steder, hvor jeg kan. Jeg har nogle gange fornemmelse af, at jeg er den eneste, der gør det. Min kæreste kan høre, at jeg taster på en særlig måde, når jeg tilbageviser bullshit på nettet. Den her XKCD-tegneserie, synes jeg er helt fantastisk. Og det er helt utroligt, hvad folk tror på. Det her det er en liste med 10 af de mest populære conspiracy theories, som folk i ramme alvor tror på ude på nettet. Jeg kan fortælle, at om 14 dage i USA skal der være Flat Earth-konference. For folk, som i ramme alvor tror, jorden er flad. Der kommer 500 mennesker, de er alle sammen betalt for at deltage i den her konference, fordi de er overbevist om, at jorden er flad. NASA lyver for os alle sammen. Min favorit af alle dem her, det er chemtrails. Har I hørt om chemtrails? Hvor mange har hørt om chemtrails? Er det ikke fantastisk? Jeg ved, for jer, der ikke har hørt om det, jeg ved ikke, om I er klar over det, men når man ser sådan et jetfly trække spor hen over himlen, så er det jo ikke bare damp fra motorerne, vel? Det er hjernekontrolkemikalier, som regeringen putter i flybrændstoffet for at styre vores forbrugsvaner. Der er så meget bullshit derude, og vi er nødt til at stoppe det. Et område, hvor der er særlig meget bullshit, det er sundhed og medicin. Når folk er syge, så vil de jo gribe det mindste håb, der er derude. Og der er så meget bullshit inden for det her. Et af de, der er meget hot lige for tiden, det er colloidal silver. Det er sølvpartikler opløst i vand. Og ideen er, at man tager det her, og det kan kurere alle sygdomme. Det er jo et godt tegn på, at noget sundhedsmæssigt er bullshit, når de påstår, at det kan kurere alle sygdomme. Det påstår dem her med colloidal silver. Der er kun et lille problem, og det er, at hvis man tager for meget af det, så bliver man blå. Og det er permanent. Det går ikke væk. Man skal leve resten af sit liv som gammel smølf. Den bedste, jeg har set endnu, det er en indisk hjemmeside, der hedder urinetherapy.co.in, hvor han siger igen, at man kan kurere alle sygdomme. Kræft, AIDS, hjertekarsygdomme. Det hele kan kureres, man skal bare drikke 2,5 liter af sin egen urin hver dag. Det rejser et par spørgsmål. For det første, hvor fanden får man 2,5 liter urin fra?
Og for det andet, det andet spørgsmål, jeg har, det er, hvad helvede sker der for den her person? På sin hjemmeside har han i øvrigt side op og side ned med case stories. Alle de mennesker, han har kureret for de vildeste sygdomme, ved at de drikker deres egen urin. Det er også, det er en gammel indisk ayurvedisk teknik, hvis ikke I er klar over det. Andet kendt tegn for bullshit, det er, når de henviser til, at det er noget gammelt og traditionelt, 1000 år gammel tradition. Og så kan man sige, nå ja, herreste gud, så er der nogle mennesker, der drikker deres egen urin. Og hvad så? Det er jo klamt nok, men dem om det, ikke? I sidste ende, så snakker vi om liv. Det her, det er en graf over, hvor mange piger, 12-årige piger, født alt efter deres fødselsår, som er blevet vaccineret mod HPV-virusen. For dem af jer, der ikke ved det, så HPV er en virus, som forårsager blandt andet livmoderkræft, analkræft og kræft i penis. Det er ikke sådan, at alle, der har den her virus, får de her sygdomme, men man kan ikke få den her sygdom, medmindre man er blevet smittet med den her virus. Man kan vaccinere mod den virus. Vi har en vaccine mod kræft. Vi har en vaccine mod kræft. Men problemet er, at der har været en hets i medierne mod den her vaccine, startende med TV2's dokumentar, De Vaccinerede Piger, hvor man så nogle piger, som blev vaccineret, og så blev de syge. Kan I se hullet i den argumentation? De blev vaccineret, og så blev de syge, ja. Men hvem siger, at det var vaccinen, der førte til sygdommen? Det er bullshit. Der er lavet kæmpestore undersøgelser på 100.000 vis af vaccinerede og ikke vaccinerede piger, som viser, at der er ingen øget forekomst af de her bivirkninger blandt de vaccinerede i forhold til de ikke vaccinerede. Men alligevel, så har den her skræmmekampagne ført til et dramatisk fald i, hvor mange af de her piger, der bliver vaccineret. Og det her, det kommer til at koste menneskeliv. Det her, det betyder, at mange flere kvinder kommer til at få livmoderhalskræft, skal opereres, mister fertiliteten, og det kommer til at føre til, at mange af dem kommer til at dø. Det er i sidste ende konsekvensen af det her bullshit, og det er derfor, vi er nødt til at bekæmpe det. Hvordan kan man vide, om noget er bullshit? Man kan ikke bruge medierne. Det var medierne, der førte det her frem. Det var TV2 og Politikken. TV2 kørte den ene udsendelse efter den anden. Politikken kørte den ene artikel efter den anden, hvor de såede tvivl om HPV-vaccinens sikkerhed på et fuldstændig uvidenskabeligt grundlag. Jeg ved ikke, om I så det her interview med den svenske statistiker Hans Rosling, hvor han siger, at man kan jo ikke bruge medierne, hvis man forstår verden, fordi medierne giver ikke noget særligt godt billede af, hvordan verden ser ud. Man kan ikke bruge medierne. Hvad kan man så gøre? Man kan bruge internettet. Internet er en fantastisk kilde til at sprede bullshit, men det er også en fantastisk kilde til at finde sandheden. Så ud på internettet og finde data. Og nu kan I ikke se, hvad der står her, men der står, without data, you're just another asshole with an opinion. Så ud og finde data. Hvordan gør man det? Hvis man nu kigger på et eller andet og tænker, man ser en ny behandlingsform, og tænker, krystaller, det kan kurere hvad som helst. Man tænker, det lyder fandme mærkeligt. Hvordan finder man ud af, om det passer? Enten Google emnet plus hoax, så du kan finde noget der, eller den fantastiske hjemmeside, der hedder Snopes.com, som bruger enormt meget energi på at fact-checke alt muligt, både inden for sundhed, politik, kultur og alt muligt andet. Så det er min opfordring. Og nu kan jeg godt tænke mig at træne og teste jeres bullshit-filter og se, hvor godt det er. Så kan I ikke alle sammen lige rejse op? Jeg har taget 3 påstande med, og dem vil jeg præsentere. Og når jeg nu gør det, så hvis du tænker, det lyder fandme rigtigt, så sætter du tommelfingeren op, og hvis du tænker, det her, det er fandme bullshit, så vender du tommelfingeren ned, og så skal vi se, hvor godt jeres bullshit-filter er. Er I klar? Jeg prøver lige at spørge igen. Er I klar? Godt. Første påstand. Vi bruger cirka 10% af vores hjerner. Tommelfingeren op eller tommelfingeren ned? Udmærket. Det er bullshit. Alle jer, der har tommelfingeren op, sæt jer ned. Alle jer, der har tommelfingeren ned, bliv stående. Den var der ikke mange, der faldt for. Det er en meget udbredt myte, man ser det i film, bøger, artikler, alle steder. Det er bullshit. Vi bruger hele vores hjerne hele tiden. Spørg en hjerneforsker. De siger, at det her det er det værste for røven nogensinde. Okay, næste påstand. Sandt eller falsk? Sandt eller bullshit? Der er flere synapser. Forbindelser mellem dine hjerneceller i din hjerne, end der er stjerner i vores galakse, end der er stjerner i Mælkevejen. Sandt eller bullshit? Hvad tror I? Det her, det er kraftedeme rigtigt. Alle jer, der har tommelfingeren ned, sæt jer ned. Er det ikke vildt? Er det ikke fantastisk? Man skal jo ikke blive så kynisk i sin jagt på bullshit, at man skyder alting ned. Man skal selvfølgelig være åben over for nye spændende fakta. Og det her, det er fandme rigtigt. Der er flere forbindelser mellem hjernecellerne i din hjerne, end der er stjerner i vores galakse i Mælkevejen. Er det ikke fantastisk? Okay, sidste påstand. Gulerødder er godt for øjnene. Sandt eller bullshit? Det er bullshit. Alle jer, der har tommelfingeren op, sæt jer ned. Prøv lige at kigge omkring, hvor mange er der tilbage? Giv mig en hånd! Bare sådan en nysgerrighed.
Hvor mange af jer har hørt det her? Gulerødder godt for øjnene. Hvor mange af jer har hørt det? Det har vi alle sammen hørt som en del af vores opdragelse. Det er simpelthen løgn. Ved I, hvor det kommer fra? Nej, okay. Under 2. verdenskrig, der havde briterne opfundet radaren. Okay, de tyske bombefly kommer ind om natten, bomber London. Det vil de gerne stoppe, så de opfinder radaren, så de kan sende de britiske jagerfly op til det helt rigtige sted, lige der, hvor bombeflyene er, og skyde dem ned, inden de kan nå at bombe. Men de vil jo ikke have, at tyskerne skal vide, at de har opfundet radaren. Fordi så kan det være, at tyskerne finder et modtræk mod radaren, eller selv opfinder radaren. Så de er nødt til at have en eller anden forklaring. Hvordan kan det være, at de britiske jagerpiloter kan komme op til det helt rigtige sted og skyde de tyske bombefly ned? Så de spreder det rygte, at det er fordi, at gulerødder er godt for ens nattesyn. Og de opfordrer simpelthen briterne til at dyrke gulerødder i deres køkkenhaver. Dels så de har mad, men også så de har godt nattesyn og bedre kan klare sig om natten. Og det er simpelthen, det er derfra, den myte kommer. Gulerødder gør intet. Intet for dit syn. Men det har vi troet på siden 2. verdenskrig, på grund af den her ene misinformationskampagne. Vi kan lige tage spørgsmål og kommentarer bagefter. For jeg skal til at runde af. Så her er, hvad jeg tænker. Hvis ikke vi genkender bullshit, så falder vi for bullshit. Så giver vi vores penge til projekter, som er fuldstændig noget vrøvl. Så bruger vi penge og energi på medicin, som ingen effekt har. Og så falder vi for sådan noget som for eksempel pyramidespil, som kan destabilisere et helt lands økonomi. Okay? Så vi er nødt til at kunne genkende, og ikke bare genkende bullshit for os selv, men også hjælpe hinanden med at bekæmpe det. Så næste gang nogen poster noget om, HPV-vaccinen er farlig, jamen så find en videnskabelig undersøgelse link til den og sige, nej, den er ikke det bevist, at den faktisk er så sikker, som en vaccine kan være. Og at den forhindrer kræft og kommer til at redde masser af menneskeliv. Der er bare en ting, jeg vil sige, og det er, når man gør det her, når man tilbageviser bullshit på nettet eller med vennerne over en øl, at man gør det med kærlighed. At man ikke går ud og er et dumt svin. Fordi der er ingen, der har lyst til at give et dumt svin ret. Okay? Så gå ud og kæmpe for sandheden. Men gør det med et smil, gør det med godt humør, og gør det med respekt for det menneske, du står overfor. Fordi kun sådan kan vi sammen bekæmpe bullshit. Tak skal I have.